Goddag, jeg hedder Lars Larsen, og jeg har et godt tilbud. Ej, sludderrøv. Jeg hedder Else Kaiser, jeg er kredsformand i Kreds Midtjylland, Dansk Sygeplejeråd. Vi gør det ikke i dyner, men vi har et anderledes tilbud. Den 25. oktober, der holder vi generalforsamling i Silkeborg. Og her vil du kunne mødes med mange andre sygeplejersker. Måske er du så heldig, så du møder nogle af dine gamle elevkammerater eller dine gamle studiekammerater. Eller måske tager du til generalforsamling med nogle af dine kolleger i din afdeling. Hvem ved? Generalforsamlingen, hvad er det egentlig? Er det ikke noget forældet gammeldags noget? Og kommer der overhovedet nogen til de her generalforsamlinger? Generalforsamlingen, det er en årlig tilbagevendende begivenhed i kredsen, hvor der deltager mellem 300 og 400 sygeplejersker, og vi vil gerne være mange flere. Generalforsamlingen, det er samtidig den øverste myndighed i Kreds Midtjylland, hvor vi går status på det, vi har arbejdet med i kredsen. Der kan være områder, hvor du mener, at vi burde gøre det bedre eller anderledes. Eller du har nogle konkrete bud på, hvad vi burde tage op og arbejde med. Brug generalforsamlingen som mulighed for at fortælle os om jeres arbejdsliv eller arbejdshverdag. Alt kan bruges, og vi lytter gerne til dig. Vores bud på kommende trædesten, ja, det ligger i forlængelse af sidste år, nemlig hvordan vi sikrer et sammenhængende sundhedsvæsen, og hvordan vi som sygeplejersker kan øve indflydelse herpå. Og hvorfor så dette tema? Fordi vi mener, at det giver mening. Det giver mening i forhold til udøvelse af vores fag som sygeplejersker. Vi kender alle oplevelsen af, når tingene ikke hænger sammen, og de konsekvenser, det får fagligt, og ikke mindst i forhold til patienten eller borgeren. Det går ud over vores faglighed, når vi oplever, at der ikke er sammenhæng i patient- og borgerforløb. Vi rammes på vores faglige stolthed, og dermed også på vores eget arbejdsmiljø. Vi kender de gode arbejdsdage, og de dage, hvor det hele gik i fisk, og hvor vi går hjem med følelsen af, at patienten eller borgeren ikke fik det, som ham eller hun havde behov for. Generalforsamlingen, det er kort sagt stedet, hvor vi kan mødes for at diskutere fag og arbejdsvilkår. Derfor er det vigtigt, at du deltager den 25. oktober, hvor du sammen med mange sygeplejersker kan være med til at diskutere, hvordan vi som sygeplejersker kan gøre en forskel. Vi glæder os rigtig meget til at se jer.